Bundtravl, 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 Uha, det klør min hovedbund. Hvordan kan du gøre det over for Rosa Lund? Over for Rosa Lund. Magnus, tænker du slet ikke på de danske havbund? Nu står jeg ligesom her, og mit navn det er Rosa, og jeg skal få det til at rime, I kan kalde det for prosa. Og jeg kan som slå op i mit rap-register, fordi jeg synes ikke, du er særlig sej, dig havsminister. Jo, du er Rosa Lund, og jeg er Magnus Heunicke. Det eneste, jeg hader mere end dig er løgring. Jo, og jeg står og snakker med Rosa. Hernede har vi nogle roser. De bliver visne, du kan få dem hjem i poser. Har du lyst til at komme med nogle gloser? Jeg tror det er kæmpe knus af det, som du har brug for. Det har vi alle, så stemningen er super. Folk keder sig, når du rapper Magnus. Du bliver snart sendt hjem i en togbus. Du siger hjem i en togbus, fordi ærligt talt, så er du mere uschammerende end en skrubtus. Alle synes min rap den var super, og snart har jeg flere følgere på TikTok end du har. Så du går kun ud til børnene ligesom Boomer, og du kommer ikke med noget der er brugbar. Jo, jeg kan twiste, man. Nu har jeg fået en masse fiskefans, og de kommer fra Vestjylland. Ærligt talt, det skulle nu du får svaret, fordi der er ligesom nogle idéer, som jeg har opsparet. Men jeg føler lidt vores vælger føler sig godt narret, efter mit parti går så meget ind for forsvaret. Og det er som om, at vores holdning til NATO efterhånden har udløbet sidste salgsdato. Du står der og rapper, og din stil den er så retro, men den der du lavede før, den var ikke engang halvgod. Bundtravl, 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 bundtravl. Jo, jeg håber I kan have det shit, og I må undskylde, hvis det bliver lidt latterligt. Magnus Heunicke og Rosa Lund, mine damer og herrer.